Så er vi tilbage i vores fordelingsstue her, og lige om lidt så går vi ovenpå for at se de forskellige soveindkvarteringer deroppe. Men inden vi gør det, så vil jeg lige vise jer vores lille skærm her, som er sådan en lille service for vores gæster, hvor man kan gå ind, og så kan man se direkte vejrfeed fra vores klimastation, der står lige øst for stationen her. Og der kan I altså se sidste 24 timers udvikling i lufttemperaturen. I kan se trykket er ved at stige, vi er altså ved at få et godt uvejr ind over de næste par timer. I kan se vindhastigheden, den er ikke så høj endnu, men den bliver altså markant højere ifølge prognoserne her senere i dag. Vindretningen. Og det er jo altså en lille service, sådan så at man kommer ned om morgenen, så kan man lige se, okay, hvordan er vejret, er det ved at ændre sig. Man kan selvfølgelig også gå ind og kigge på de forskellige vejrprognoser fra DMI eller YR i Norge. Ikke altid de lige rammer helt rigtigt herop. Det er svært. Så er det meget godt, at man lige kan kigge på den der. Hvis I følger med ovenpå, skal vi op på første salen. Vi kan starte med at gå herned. Her har vi også en opholdsstue, tv-stue, lige sidde og se nogle nyheder eller en film, hvis man altså har tid til det, når man er oppe og laver sine forskningsprojekter heroppe. Men ikke andet så lige sidde og slappe lidt af om aftenen. Hernede der har vi det vi kalder hestestallene, nogle båse, det er typisk studerende, der bliver indkvarteret her. Dengang jeg var studerende på KU, der fik jeg den her første gang, jeg var i Grønland. Det var lidt af en oplevelse. Og det er klart, at der er måske ikke helt så meget privatliv, synes det, som man ellers kunne være vant til. Men i forhold til så mange andre forskningsstationer på de her breddegrader, så er det her altså ren luksus. Det er 5 stjerner nærmest. Hvis I går med her, så kan I se hernede. Behøver ikke gå ind, der kan I se, der er flere af de her båse, hvor man altså har sin egen seng. Og trods alt kan lukken gøre også. Og så hvis vi går ned ad den her gang, der har vi her på venstre siden, der har vi lige 3 værelser, som lad os bare gå ned på det her i virkeligheden. Som også er de her lidt mere seniorforskere, VIP-orienterede værelser. I kan se et dobbeltværelse, flot udsigt ud over diskobugten. Og når man er indkvarteret helt op, så har vi altså fælles bade- og toiletfaciliteter. Kan vi gå ind på det her, lige hurtigt til at kigge. Klassisk toiletfaciliteter her, det er simpelthen bare en pose, der så bliver tømt en gang imellem, når den er ved at være fuld. Og bad her. Og hvis vi lige går ud igen, og så lige ned for enden af gangen, så har vi flere af de her båse, hestestalde, op langs højre side her, og rundt herover. Som vi kan se, der er godt med sengepladser.